Hej og velkommen til endnu en video med både kanalen. Det er en unboxingsvideo, hvor jeg skal unboxe den her pakke, jeg lige har fået ind ad døren. I og med, at I har set på titlen, hvad det er, så tænker jeg bare, at lad os komme i gang. Her der er der sådan en flap, man skal rive i hele vejen hen. Som vi kan se, så er det en MacBook Pro her, og her står der MacBook Pro. Herom, der er der et Apple logo, det er der også herom. Og bagpå, der står der lidt praktiske informationer. Det er den konfiguration, der hedder 1 TB SSD, M2. Og det er 24 GB RAM. Den her flap her skal man rive i for at få den åbnet. Jeg troede, Apple var gået over til pap på grund af miljøet, men på MacBook Pro, der bruger de åbenbart stadigvæk plastik. Både AirPods, iPad, Apple TV og iPhone. Og så når jeg så også Apple Watch, der bruger de pap, men på Mac, der bruger de åbenbart stadigvæk plastik. Lad os få den åbnet. Det første vi bliver mødt med, det er selve Mac, men lad os lige få den væk, så lad os kigge på det der i æsken. Der er 2 meter langt opladet kabel. Jeg sidder lige nu og redigerer den video, I sidder og ser. Jeg glemte at sige, at det er USB-C til USB-C. Men på grund af, at jeg stadigvæk har det fra den gamle, så bruger vi bare det fra den gamle. I hvert fald først. Og her så er den til at komme i væggen. Sådan en har jeg ikke på den gamle Mac, så lad os få den op eller åbne. Det her bruger de så til gengæld papir. I mundens skyld alle de pustelyder i videoen, det er fra når jeg trak vejret, og kameraet stod lige i skyldlinjen, fra når jeg pustede ud, så kom det ind i mikrofonen. Og så var der også de her brugsanledning, eller hvad du kalder det. Og 2 klistermærker i samme farve, som Mac'en er i. Dem vil jeg gerne gemme, så dem lægger jeg til side. Og nu så kommer jeg lige, gør jeg lige sådan. Og så lad os nu kigge på det, det drejer sig om. Her bør der også papir på, i stedet for plastik. Fik jeg nævnt, at jeg fik købt Apple Care Plus Hotel. Og lad os få den åbnet, så der er også papir herinde, som jeg også lige hæver ud. Men det var egentlig alt det for denne unboxingsvideo. Husk at give en like, en kommentar. Husk at abonnere og subscribe og tryk på klokkeikonet, og så ses vi. Hej hej.